chọn đáy thôi. Vi kan lige få taget det sidste billede her, så kommer der danser lige om lidt her. Lige snart musikken starter, det gør den nu. Bare kom. Nej. Lad os starte. Så må I gerne komme frem. Vi bare lægger plads til danserne dernede af, så det ikke banker op i bordene eller stolene.
Hello. Xin chào bà cô, được học như là Er I klar? Yes. Yes. Nå, tak fordi I ville komme. På vegne af mine søskende og jeg har vi lavet en tale. I kan stå på lidt højere. Ja, lidt højere. Så disse ord er fra os til dem. Yes. Er I klar? Ja. Nå. Når man fødes, vælger man ikke selv den familie, man får. Den måde, man skal vokse op i, eller den verden, man kommer ud i. Vores forældre blev født i Kambodja i henholdsvis 1953 og 1955. I et land, Kambodja. ja. I et land, der i 4 år blev kommunistisk styret. I et land, mange måtte flygte fra. I et land, som på 4 år mistede 1,7 millioner af befolkningen. De er vokset op på landet med deres familier, og de har haft forældre, men de har også mistet dem i en ung alder. Og i en ung alder har de skulle forsørge hinanden, blandt søskende, blandt en forældre. De skulle vælge mellem at arbejde og gå i skole. De skulle have lidt indkomst, som også skulle række til mange mennesker. Men en dag for mange år siden, ude på landet, var denne smukke, langhårede unge dame. Hun gik hver morgen og skulle på markedet med sine 2 søstre. Hun skulle sørge for, at der blev handlet, så der kunne sælges videre, så de kunne tjene nogle penge. Hun gik forbi denne mand, som dengang havde de flotteste store bløde krøller. Han havde en forretning i gang, og han knoklede for at tjene til føden, til dagen og til sin familie. De var meget unge, men de havde et godt øje til hinanden. Og som dagene gik, så udviklede det sig fra et godt øje til et venskab til et ægteskab. Altså, hvis jeg skal sige det helt ærligt, så har vores forældre ikke sagt så meget om, hvordan de mødtes. Men hvis vi skulle fortælle, hvordan det var, så tænker vi, at det var sådan. Måske. Vores forældre blev gift i en ung alder, vil mange nok sige. Men når 2 mennesker indgår ægteskab, så vælger man det af den baggrund, at det også er i medgang og i modgang. For der findes ingen opskrift på dette. Opskriften, den laver man selv, som årene går. Ren og Hong, vores forældre, er 2 mennesker, der har oplevet at miste. De har oplevet krig, og i håb om en bedre fremtid, flygtet fra alt det, de kendte. At tage et valg om at flygte fra alt for en bedre fremtid, må have været et hårdt valg. Så mange spørger, hvordan kom I til Danmark? Vi kom faktisk i bund og grund, fordi vi havde en lillebror, der kunne få noget hjælp her i Danmark med en hjertefejl. Og i Danmark, der har de midler til at kunne hjælpe os og andre. Vores forældre, de solgte alt i værdi og ankom med en pose penge, så vi kunne klare os dengang. I 1988. Men det var slet ikke en nødvendighed, for vores forældre fik alt den hjælp, man kunne ønske sig.
Og det var en kæmpe forandring, de som par og forældre også skulle vende sig til. Et land med andre temperaturer, en anden kultur, og nu skulle de også lære at hæve penge. Og de blev begge sendt i skole for integrering og for sprog. Og vores mor lærte at lave mad. For eksempel, når hun sagde, at vi skulle have dansk mad, så var det frikadeller og kartofler. Og det var jo anderledes for os dengang. Ja, og så må vi lige fortælle, så når vi så var så heldige, så sagde min mor, at vi skulle have det. Og i dag, der siger hun faktisk frikadelle som en brikadelle, hvis ikke det vil være. Så de små bump på vejen fik de heldigvis hjælp til at komme igennem. Når sproget kunne være svært. Vi har haft nogle fantastiske mennesker, som har kunne hjælpe og vejlede. De har sammen været åbne, omfavnende på deres omgivelser. De giver meget af sig selv til de mennesker, de holder af. Dette vidner denne fest også om med alle jer, der er kommet for at fejre dem. De har holdt sammen som ægtepar, når der har været nogle bump på vejen. Og det er nok en af hemmelighederne, at det skal ikke lade en slå sig ud. De har altid været gode til at pleje venskaber, begå sig socialt og være med til at bidrage til et godt selskab. Så som børn havde vi ikke meget familie, men vores forældre har fandme sørget for, at vi har fået skabt en tæt relation til mange. Og af den grund har vi aldrig følt os alene. Så når jeg kigger i dag, så har mine forældre ikke kun os som børn og familie, men de har meget mere. De har også fået nogle svigerbørn, og at få nogle svigerbørn inkluderer også deres svigerbørns familier, som de er meget taknemmelige for at lære at kende. De har også fået en masse gode venner i alle aldre. Så som datter er jeg ikke bekymret, for de har også passet på jer, eller for de har også jer til at passe på dem. Og fra hjertet, fra mine søskende og jeg, er vi evigt taknemmelige, og vi værdsætter jeres omtanke, jeres kærlighed til vores forældre. I har fået deres hjerter og kærlighed, og af den grund består vores familie ikke kun af os, men også alle jer, der er dem nær. Så tusind tak. Så jeg tænker, at vores forældres opskrift hedder åbenhed og kærlighed til hinanden og alle andre, plads til arbejde, sociale ting sammen og hver for sig, en positiv tilgang til livet med plads til traditioner og savn til dem, man har mistet. Husk at pleje venskaber livet igennem, og nu som pensionister begge to, så husk at røre sig, spise god mad og lave ting, I elsker, og ikke udsætte det. Den opskrift har indtil videre givet dem 50 års ægteskab, så noget må de have gjort rigtigt. Tusind tak, fordi I lyttede til disse ord fra os. Tak. Tak for det. Men jeg er til at lige udbringe en skål for min mor og far. Så hvis jeg har noget i glasset, hvis jeg ikke har, så skynd jer op og hente noget. Det er værd.
ด้วยเธอสาใสสิริสนาខ្ញុំ พอ ใครเจียงกันกับมองกันกับล้อเปี้ยเลย
tiếng cú áo cú ơi đôi con áo tao ơi tiếng cú áo cú ơi đôi con áo tao ơi mùi xó mùi
ទាំងទូទាំង